Kære KittyKat, i går havde jeg en fantastisk dag med min dejlige hest. Jeg blev færdig for tid, så jeg lod mig forføre mine veninder ved at tage med i byen. Da jeg kom hjem til min bedste veninde, var de allerede begyndt at have en forfest. Efter bare et kvarter i deres selskab blev jeg æskestiv. Jeg kan egentlig ikke huske så meget, men jeg tror nok, at vi røg lidt hash. Jeg plejer egentlig ikke at være sådan en, men alle de andre sagde, at hvis jeg ikke tog bare et enkelt sus, skulle jeg skride helvedes til. Så man kan vel godt sige, at jeg blev en smule presset til det. Alle de andre ville på diskotek, og jeg fulgte nærmest bare med. Jeg kan huske, at en mand kom hen til os og spurgte, om vi ville have noget tryllestøv. Jeg var så vinderskæv, at jeg bare sagde ja, uden egentlig at tænke over, hvad det var. Jeg tror, jeg fik 5 baner amfetamin og 3 baner kokain. Det var en fantastisk følelse. Jeg håber, alle har oplevet sådan en følelse. Men efter lidt tid begyndte det at klø under min hud. Jeg havde egentlig bare lyst til at smide mit tøj og klø mig til blods, men mine veninder hævde mig fra det ene sted til det andet. Jeg blev smidt ned i en sofa, så de kunne danse videre. Da festen var slut, kom en af mine veninder hen til mig. Jeg glemmer aldrig hendes ansigtsudtryk. Hun skreg på alle de andre. Jeg følte, at jeg kunne åbne mine øjne. Jeg gik i panik. Pludselig begyndte de at tage min puls. Jeg ville have slået deres hånd væk, men jeg kunne ikke løfte mine arme. Jeg tror, efter 5 minutter fik jeg mit syn tilbage, og følte mig nærmest lettet. De stod alle sammen og stirrede på et eller andet, men jeg var så tørstig, at jeg gik hen efter noget vand. Men det var som om, at min hånd gik igennem vandhanen, ligesom at jeg var luft. Jeg prøvede at fjerne min angst med et godt grin, men det var ligesom, at min stemme var væk. Jeg løb hen til de andre for at fortælle dem. Jeg mødte mig gennem deres klasse og stod lige foran sofaen. Var det rigtigt? Det kunne det ikke være. Det kunne det ikke lade sig gøre. Jeg lå der, totalt død. Jeg kunne mærke, at min hjerte gik i to. Jeg græd og faldt til gulvet. Det var nøjagtigt ligesom. Der kom et lys. Jeg fulgte det, og jeg var væk. Nu ville jeg bare have ønsket, at jeg var blevet hos min fantastiske hest, som jeg savner af hele mit knuste hjerte. Det var det sværeste i hele verden. Nemlig at sige farvel til sin elskede for evigt.